Claus Jensen. Gravesen prøver at finde Claus igen. Jon Dahl ligger ind på midten. Der ligger Jon Dahl. Det er en kæmpe chance. Det er utroligt, han får den derind overhovedet med Jon Dahls afslutning. Altså lige over. Det er i orden, han spiller den dybt der. Det er flot løbe i et tomt rum, og det er meget flot spillet ind. Og afslutningen faktisk, den er okay. Altså forsøget er okay. Det er faktisk et rigtig godt dansk angreb, det her. Han rammer den ikke helt, som man godt kunne ønske sig. Jon. Det har været et fantastisk mål. Men man kan sige, at det logiske er at spille bolden ind. Og her ser vi et flot spil igennem. Martin igen. Gennembrudspasning. Ideen faktisk okay fra Morten Wieghorst at spille den bagud der. Sidste 10 minutter er det blevet til et dansk pres, så altså 3-0 i hjørnespark fører vi. Det trækker op. Måske til en dansk scoring. Claus Jensen med det. Endnu et hjørnespark. Gravesen, den er der. Gravesen fuldstændig uhindret på et meget, meget præcist hjørnespark fra Claus Jensen. Der har spillet 36 minutter. Danmark er i front. Vi har lige sagt det. Det trækker op til et dansk mål. Det er godt set. Men man kan sige, at det løsner op for kampen, men det er, som jeg lige set i første omgang, uhyre svagt forsvarsspil. Det kan vi måske få bekræftet her. Den bliver slået ind i et rum faktisk, hvor der ligger 4 gule mand. Og alligevel får han lov til at gå op og hætte den ind. Han flytter sig en 3-4 meter fremad, gør han, Gravesen. Og det er altså nok til at komme fuldstændig fri. Ikke en ærlig chance for målmand Schutkopf. Den er hættet ind med appel, kan man sige, men der bliver hverken dækket op på bu eller bøge. Thomas Gravesen scorer sit 4. landskampmål